Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag skal jeg lave en spiselige, og til at gøre det skal vi bruge skumfiduser, og så skal man bruge en krydderbolle. Og så skal man bruge nogle tusser. Og jeg har valgt de her tusser, men man skal spise uden om tusser. Det smager nok godt. Og jeg har et penalhus, og der er en saks, hvis jeg gerne vil have en emoji. Jeg skal lige have en saks til at klippe på det, selvfølgelig. Så man laver ligesom en kryds, som jeg har lyst. Og så tager jeg ellers bare en skumfidus. Så lægger jeg den op igen. Og så skal jeg bruge en tus, selvfølgelig. Den er noget ret slow icing. Man skal nok spise uden om tusen mere. Og jeg starter med en sort. Og jeg starter med at vise, hvordan den kommer til at se ud. Den kan komme til at... Man skal ikke blive ked af det, hvis den ikke sådan er særlig slow icing. Ja, det kommer til at være en blomst. Ja, nu har jeg lavet en squishy. Og så skal jeg selvfølgelig også lige... Ja, nu har jeg lavet en squishy. Så har jeg lavet en squishy. Og den er ret slow icing. Og jeg kan se, at den går af. Og ja, den kommer til at se sådan her. Ja, jeg starter med en krydderbolle. Jeg viser bare lige først, hvordan den kommer til at se ud. Og ja. Nu tager jeg en krydderbolle. En krydderbolle op, selvfølgelig. Og så er det den en græslås. Og ja, så er det eneste, man kan gøre, er bare at klippe den ud, hvis man har lyst. Og jeg vælger at klippe den ud. Sådan lidt. Og ja, jeg har pakket den over nu, og jeg vælger at tage den her. Så tager jeg en sort tus. Jeg tegner et nuttet ansigt. Jeg vil egentlig bare lave sådan lidt nuttet ansigt. Og så laver jeg en mund selvfølgelig. Og det vigtigste er egentlig bare at lave Canon. Ja, nu har jeg lavet 2. Ja, den ser sådan her. Kan I se? Og den er egentlig ret low icing. Den pusher sig mega langsomt op. Og ja, det er så den ser ud. Og ja, nu vil jeg prøve at lave den her. Men jeg vil alligevel lige klippe den lidt ud. Jeg kan den ud. Det er, hvis jeg gerne vil have sådan en form. Jeg kan lave den lige. Og hvis jeg gerne vil have en kage, kan jeg bare klippe en kage ud. Jeg kan bare lave en kage. Jeg har ikke lyst til at lave en kage. Så ja, jeg vil lige klippe den lidt ud. Så ja, nu har jeg klippet den ud. Ja, nu skal jeg tegne på den. Ja, det her er en meget fed.
Sådan. Kan så skrive den. Ja, det her er en dreng. Og ja. Vi skal selvfølgelig også lige. Og så tager vi en tone. Det her er en pige. Der er læbestift på. Jeg er lige i gang med at lave læbestift. Ja, nu har jeg lavet læbestiften. Så ja. Og ja, den er også slow rising. Og ja, nu vil jeg lave en til dem. Nu vil jeg bare gøre lidt af sådan en lille det er den lille bitte nut. Og jeg ved ikke, at den er meget slow rising. Det er pludselig op. Ja. Og nu skal jeg egentlig bare gå i gang med at tage den. Ja, nu har jeg lavet en til squishy. Og den ser sådan her. Den er også slow rising, men den kan også lidt af stikker. Så vil jeg egentlig bare lige at klippe den ud lidt. Klippe den ud indenfor. Så ikke at når man har tegnet, men man skal nok, selvfølgelig nok spise den uden om tusind. Jeg prøver at spise den. Det var godt. Den er meget godt. Nå. Ja, men jeg kan bedst lide. Ja. Den her 0% rising. Prøv at høre. Lidt rising med. Den bliver også meget mild. Ja, det vil jeg endelig. Og ja, nu skal jeg egentlig bare lave den til. Og den vil jeg klippe ud. Ja, nu har jeg klippet noget lidt. Og den er vildt rising. Ja. Og den klippet ud. Og nu vil jeg bare at klippe den. Lave den til en... Nu skal jeg egentlig bruge en grå en. Her er ikke det, jeg skal lave en tomat. Det er nemt at lave tomat. Ja, og jeg er 5 år. Jeg har lige haft fødselsdag. I går havde jeg fødselsdag. Og ja.
Nu skal vi bruge den grøn, og jeg får bare mørk grøn. Og ja, det er ikke så svært. Jeg skal se, hvor nemt det er. Nemt det er at lave en tomat. Jeg har lige lavet en tomat her. Ja, jeg vil lige klippe den lidt ud. Fordi den skal selvfølgelig sådan meget. En tomat er jo ikke så stor, vel? Og ja, nu har jeg klippet den ud, og den skal selvfølgelig være sådan lidt. Så jeg klipper lidt af toppen af det. Fordi den er jo faktisk heller ikke så tyk i virkeligheden. Den er faktisk meget tyndere. Ja, nu har jeg lavet en kjole. Det er en lille. Jeg kan se, at den er meget sød også, ikke? Ja, jeg har lavet en tomat, kan jeg se. Jeg har bare lavet sådan nogle streger der. Og ja, jeg er på at lave en skumfidus. Squishy. Og der tegner jeg, klipper jeg den bare ud. Jeg vil bare den ud. Det er pisse sjovt, det her. Men der er nok nogen, der tænker, what the fuck? Hvordan laver man lige en spiselig squishy? Men ja, det er der nok nogen, der kommer til at tænke. Men så ser jeg bare lige den her video færdig. Den er faktisk færdig lige med lidt. Så jeg skal egentlig bare lige vente. Det er lidt. Men ja, jeg er færdig. Men lige om lidt, jeg skal lige tegne en lille bitte tomat. Og ja, jeg tegner ellers bare en tomat. Så skal vi egentlig bare en grøn. Og ja, jeg kan bedst lide en anden tomat. Ja, så har jeg lavet de her tomater. Den her tomat blev ikke så pæn. Men den her blev meget pænere. Jeg håber, at det er slå alting. Og ja, følg med på videoen. Og ja, den er færdig nu. Så det tror jeg, men den er færdig. Jeg skal bare lige få den til at ikke at være så klistret. Squishy. Den er ellers meget squishy. Og den her squishy. Den her er sådan slim. Så den her er ligesom slim. Og den anden er ligesom squishy. Ja, den er færdig, og jeg kan bedst lide den her tomat. Så ja, like og abonner!